kontanter, tøj. Yeah. Det er jo... Gerne vil have gode pladser. Præcis. Simon Nørgaard, Sofie Frøjendal, Thomas Vestring og Tobias Hornstrup. Nu skriver min mor igen. Det er spændende. Øjeblikket det her. Har du rygsækken hos dig? Ja, det har jeg også. Igen tager han på bevis, at min mor hun er meget øm over for mig. Og det kan jeg godt forstå. Igen. Hvor er det nu, vi skal hen? Er I Tyskland eller sådan noget? Jo, Hamburg. Ja, Hamburg. Så skal vi jo så på McDonald's. Det er det største. Det er det vigtigste. Det er det. Det er sådan den eneste grund til at tage med. Så McDonald's i Hamburg. Ghana. Det lyder så fremmed og så langt væk, men det er det ikke. I nutidens verden er globalisering blevet så dominerende, at distancer synes mindre. Det er et land i udvikling, men alligevel utallige generationer bagefter. Fattigdom, tørke og intet rent vand er det første, man kommer til at tænke på. Noget så anderledes og stik modsat af hvilket luksus vi lever i herhjemme i Danmark. Fremmede ting kan være skræmmende. Man ved ikke, hvad man kan forvente af mennesker, hvis levevilkår er så ubekendte. Hvad skal man gøre, hvis man skal pisse med en hest? Okay, vi sidder på bussen her, og det er så fucking varmt. Det er fucking varmt. Vi kan næsten ikke klare det mere. Prøv lige at sætte rigtigt, han er næsten død. Nu kommer vi ned til. Det er rigtig spændende. Det skal vi med. Store, åbne og tørre sletter fyldt med plastikaffald i alle regnbuens farver. Geder trasker rundt og leder efter noget spiseligt i de meterhøje bunker af affald. Hvor er det synd, at skrald skal ødelægge den ellers smukke natur. Nej, nu vil han bare det. Jeg har simpelthen mistet overblikket lidt. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om vi skal bo herinde, for så må I gerne komme Det håber jeg godt nok ikke, vi skal. Bare lige for lidt. Vi går videre her. Jeg føler, at jeg bliver stukket. Jeg tror, der kravler et dyr rundt på mig. Nu ser vi så husene eller stenene. Det er en stor sten, der er derude. Mange ghanesere er ikke vant til at få besøg af blege danskere som os. Det sjoveste var de små landsbybørns reaktioner. Der blev revet i pigernes lange lyse hår, råbt og hudet, når de så billederne af dem selv, og en telefon med touch blev angrebet af 20 små brune hænder, for det havde de aldrig set før. Hello, how are you? What's your name? Name? Zeynau. Zeynau. Nice to meet you. High five. Jeg var lige ved at blive bidt af en slange her for noget tid siden. Strømmen virker. Eller jeg fandt ud af, at det var en busk, men det kunne have været en slange. Jo. Nu er jeg så inde for at finde. Det får min mobil så lavet i net. Altså, vores toiletter, de virker ikke. Så når man skal skylle ud, så er det, man bliver nødt til at gå hen og fylde en spand med vand, og så hælde lidt ud i toilettet for at prøve at få det der skyld, der er til at virke, som man normalt har den der knap til. Noget andet var interaktion med unge ghanesere på vores egen alder. At høre fra deres mund, hvordan de må forholde sig til alting og stadig er præget af traditioner. For eksempel at danse til lyden af trommerne og klappen. Det var fedt at være en del af. Thank you. Ude i de mest øde områder ligger de små landsbyer. Overalt er der lerhuse med tage lavet af strå.
Midt i denne øde landsby ligger høvdingens palads. Paladset består af 10 små lerhytter, hvori der bor en kone i hver. Alle 10 er hans koner. Høvdingens trone var ironisk nok en IKEA-stol, man ville kunne finde på lossepladserne herhjemme. Som en velkomstgave fra høvdingen modtog vi alle en colanød. Colanødderne har et højt indhold af koffein, og man bliver lidt påvirket af at tygge på dem. Høvdingen er åben og imødekommende. Vi fik at vide, at vi bare skal komme igen en anden gang. Julia, har du ikke din sæbebobler? Det er fordi, at hun er så bange for de der hvide mennesker. Det her, det skulle være det fine sted, ikke? Det er høvdingen. Det fineste. Ja, det er vildt, ikke? Mm. Er det en tøfte, der er med? Nej, jeg tror, det var kronen, der snart. Hvor sover den? Jeg tror, vi skal... Hele banen må ikke slå. De gule bygninger med brune tage er de almindelige folkeskoler. Her sidder 60 børn proppet sammen i klasseværelser, der er beregnet til allerhøjst 20. Mange børn kommer alligevel ikke i skole, og det er ofte fordi de arbejder for deres forældre, også i en meget tidlig alder. Et projekt, startet i Danmark, som hedder School for Life, har det formål at lave skoler ude på landet. Så børnene, der normalt ikke kunne nå i skole, har mulighed for at komme i skole i deres middagspause. Børnene er vidt forskellige aldre, men de yngste er 8 år gamle. Efter kun 9 måneders undervisning har de lært nok til at komme ind i en 3. klasse. Out and in. So we do it like this. 1, 2, 3, and 4. Vi er sådan normalt sådan en mega stor træ. Jeg tror, hun var begyndt til normalt sådan en banantræ. Men det var vi altså ikke enige i, fordi at, hun kunne ikke finde ud af at lave rødder og sådan noget, og hun tegnede sådan nogle underlige bananer. Så vi er i gang med at lave det om, og så er vi i gang med at lave sådan en mega stort træ. Så hører jeg, han griner, og så siger han, så siger Mikkel Hall, nej, så hedder det Hansen. And then we chose to make this arrow because we will work together with you, and then this is our 2 flags. It's flowers. Wow. Okay. Hvem har drukket tis? Hvem har reddet over ørkenen? Er det Kenneth? Er det Jens? Eller... Ej, hvor synes jeg, han minder mig om. Sønder, han minder mig om Sarko. For mange unge ghanesere er fodbold deres håb. De drømmer om at blive gode nok til at blive optaget på akademier, og måske opdaget af talentspejdere fra andre lande, så de derved kan komme op og få et bedre liv. Derfor ser man mange unge ghanesere spille fodbold, og de er også rigtig gode til det. Derfor var det også en oplagt mulighed, at vi skulle spille mod dem. Det var en spændende kamp, men der var ingen tvivl om, at de var bedst. Tak, Celine.
At komme en tur i regnskoven var også fedt. At gå på hængebroer i trætavlens højde og kigge ud over regnskoven. Et smule puslen til højre, og der sad en abe. Hvorfor? Jeg har et spørgsmål. Hvad fanden er det? Man skal ikke tykke på dem, siger Gustav. Det var meget hårdt og varmt, ja. Fordi der var sådan mange stejle bakker opad til at starte med. Og det var sgu fandme hårdt. Det var det fandme. En vigtig del af Afrika er selvfølgelig de vilde dyr. Man kan besøge krokodillefarme som disse, hvor man kan komme helt tæt på og endda røre ved dem. Jeg besøger lidt, det kan ikke være sådan. Now let's go. Please count it. That's from 14 to 50 days. 2016. 1596. But they were defeated. They fought them again in 1625. 3 days in the gap. And it is said that whenever at any time. Jeg skulle sige, at jeg var foran. Det var mest. And this was for the Africans. Hallo, baby, skal lige? I har heller ikke noget strøm, Hvad skal vi gøre? Jeg var din oplæg! People are coming, skal jeg slukke for mit lys? Nej. Drengene, hælder der altså frem nu? Ekstra lang pose. Dips. Det er godt helt stort, det her. Men så jeg skal spille mere ud op i hovedet. Men det er ikke så det her som første gang. I det nordlige Ghana ligger de små landsbyer spredt over kæmpestore arealer. Her er tørt og varmen er uudholdelig. Her var det ikke muligt at bo i noget luksus, så vi boede primitivt på en gammel højskole. Lige meget, hvor mange gange man gik i bad, nyttede det ikke noget. Man var hele tiden beskidt, for det røde sand var over det hele. Morgenmaden var et stykke bar på toast. Både madpakken og aftensmad var ris med kylling, og sådan var det alle dage. Om aftenen kunne man høre flagermusene skrige, og rotterne, der tuffede rundt langs hytterne. Fra det primitive nord til noget lidt mere luksuriøst. Lækker varieret mad og en fugtig varme, der var lige tilpas. Det var nærmest en belønning at komme til sydkysten. Dejlige senge og køleskab. Det var næsten for godt til at være sandt. Den fredfyldte lyd af de store kolde bølger, der skyller ind over sandet, og de små børn, der spiller fodbold med os på stranden i aftensolens lys. Alt sammen meget afslappet og en perfekt afslutning. Mange unge går og brænder inde med en drøm eller en idé. Det er desværre sjældent noget, de kommer videre med, da de ikke har ressourcerne til det. Derfor har den unge iværksætter McCarthy startet det, han kalder Hope In Academy, hvor unge ghanesere kan komme ind og låne computer og mange andre værktøjer til at komme videre med deres idéer. Her lærer de også meget om de sociale medier. Yes. Nice place now.
kom lige nu. Så kom lige der. Næste video. Når vi hylder dem, så kom lige nu. Okay, jeg tager lige... Hvor kommer bare? Hovedstaden Accra. Langs gaden sidder gadesælgere og gør ihærdige forsøg på at sælge, hvad end de har at byde på af falske mærkevarer og halvgammel frugt, alt sammen til overpriser. Man bliver piftet af, råbt efter og hedfat i. Den usle stank fra de åbne kloakker blander sig i den fugtige luft med stanken fra fiskemarkedet nede ved havnen. Det hele er et stort virvar af mennesker med baljer på hovederne, rustne køretøjer, trævogne fyldt med mærkværdige frugter. Her er så meget liv og aldrig stille. Det smager godt. Det er godt. Der bliver pomfritter og ketchup og kylling og rejer. Altså, og noget ris, og det smager fucking godt. På en skala fra 1 til 10? 8. 8. Eller nej. Du har været henne. Ja. Jamen, jeg bliver køresyg, Rikke. Jeg har Jeg troede, vi skulle være de første kærester på månen. Det er klart. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. Don't think the world takes. Forget about the price tag. Change, we are gonna hit my blame, wanna bring the world tames. Forget about the price tags. Ej, Fia, hvor hun sød. Nej, hun vil ikke have det. Jeg er så mange, der kigger. Først når man kommer hjem og ligger i sin egen seng, går det op for en, hvilken fantastisk oplevelse det har været. Ved at bo meget primitivt, tage ud i de små landsbyer og møde små skolebørn, og ved at snakke og opleve ting med ghanesere på vores egen alder, oplevede vi Afrika på den bedst tænkelige måde. Der er intet mere lærerigt end at opleve tingene på egen hånd, at komme ud i verden og stå på egne fødder. Oplevelser som disse er med til at danne en som individ. Man bliver bedre til at tage ansvar og kommunikere, begge ting som kun vil gavne i fremtiden. Desuden styrker det fællesskabet. De 15 timer i en lille bus på hullede veje var også en oplevelse for sig selv. Her begynder man at snakke med folk på en helt ny måde. Efterskolen tager en steder hen, man ikke kan komme på egen hånd.
go down.